Mandag aften i Aalborg starter Morten Juhl 4 heste, og vi fokuserer mest på den nye spændende hollænder, som hedder Something Fishy. Ganske svært navn at sige, Morten, men hesten har tidligere gjort det godt i Holland. Hvad tror du her i debuten i Danmark? Jamen, han har trænet på i lang tid nu her. Han havde ikke meget humør, da han kom. Fik så lov at gå og hygge sig lidt en måneds tid, og vi behandlede ham for nogle forskellige ting og sager. Og nu har han trænet på og trænet vældig godt, uden at imponere i det en hurtige arbejde, han har gået. Men jeg håber, han skærper sig, når det virkelig gælder. Og hvis han gør det, så har han en fornuftig chance. Så det lyder som vinderchance direkte. Du starter tre andre heste deroppe. Kan du fortælle lige ganske kort om dem? Nortraflax vandt jo det ene løb, han gjorde sidste år, og har gået et rutinløb, hvor han løb 19 på en fin måde, og ham tror jeg, der har en rigtig fin chance. Brilliance, der gik godt sidst, og hun er vel en trive chance igen, og Big Business fik løb i kroppen sidst, og gik faktisk over forventning, så hende tror jeg også lidt på, der med derfra. Og den største chance er de fire? Ja, jeg synes vel, det er Big Business eller Nortraflax umiddelbart. Og stort held og lykke. Tusind tak.